Vi hører altså, at nødhjælpsarbejdere og myndigheder lige nu kæmper en hård kamp for at skaffe mad og ly til de mange evakuerede fra den voldsomme tyfon Haiyan. I fremtiden kan der måske være hjælp at hente i Holland, hvor en arkitekt har opfundet et nødhjælpshus, som er både let og hurtigt at opføre. Man kan sammenligne det med et stort puslespil i knap 2.500 dele. Når delene er forenet, udgør det hollandske designfirma ECOnnects bud på et nyt hjem til dem, der her og nu mangler et sted at bo. Teknikken minder om, når man sætter Lego-klodser oven på hinanden. Man starter nedefra med at lave fundamentet, så kommer bjælkerne, væggene og taget på. Der er ekstra skygge på taget, som også kan samle regnvand ind, og solenergi er med til at varme vandet op og give elektricitet. Designet kommer på en digital fil. Materialet er træfiber og computerberegninger får maskinen på den lokale fabrik til at spytte de mange dele ud. Forinden har materialet fået et lag vandfast lakering, som gør det holdbart i mindst 15 år. Jeg spurgte tidligere på dagen den hollandske arkitekt og hans kompagnon, hvor han fandt inspiration til at bygge sådan et hus. When I did an exchange semester at MIT, I stumbled upon a principle of using friction fit connections in architecture. And then when I returned home in Delft, I developed this concept further to use only one machine and one material to build a complete house. Has this emergency house already been used? Not yet. We are now developing the principle further in the Netherlands. So we will build the first house in the coming months. And after that, we will see which opportunities there are in urban emergency situations. Mm-hmm. In what degree do you take the local environment and context into account? Well, fully, actually. Every house is redesigned specifically for the needs of the environment. You can imagine if we build a house in Holland or in Denmark, it would be a complete different building than if you build it in Haiti or in the Philippines. And the people in need, they are supposed to build this in only 5 hours? Well, that's a common misconception. We can produce the house in 5 hours. So with our digital fabrication means, we can cut and deliver all the pieces necessary. But I think it would take about a day of time to put it together. Mm-hmm. So it's not actually the people in need themselves who are going to build it? Yeah, that is the idea, yeah. So we sent the means to produce it, and we sent instructors who can educate the local people to build their house themselves. Mm-hmm. Can you explain to me what it means that it's CNC milled? Well, CNC stands for computer numerical control. So actually that means that it's completely digitally fabricated. So the complete house or the blueprint of the house is a digital file, just like an MP3. Mm-hmm. It must be quite a heavy package to distribute. How will you transport this into crisis areas? Well, we don't use heavy materials like concrete, so it's a relatively lightweight building. And we also, the maximum size of all the elements is based on the sheet size of 2 meter 40 by 1 meter 20. So the package is relatively small and can also be delivered in small pieces. What are the prospects and your own expectations for ECOnnect in the future? Well, we think that, we believe that with this system there is great potential for the future. Especially if you look to the trends in urbanization. In the next 20 years, in the next 2 decades, the urban population will grow from 3 billion people to 5 billion people. And if you do the calculations, this means we need to build a 1 million inhabitant city every week. At the moment there is a catastrophe in the Philippines. Will we see your houses being inhabited by Filipinos who just lost their home from the typhoon's damages? Yeah, absolutely. Yeah, it's a great alternative to a tent. It is a bit more expensive than a tent, and a tent can be set up in a few hours and our house in a few days. But our house lasts for years and a tent only for months. Og med her ved siden af Arne Vågen har vi nu fået Anton Rysling, du er næstformand i Arkitekter Uden Grænser. Og vi ved, at du har nogle anker lige præcis på det her specielle hus. Men
den her nytænkning inden for at kunne bygge til noget, der skal gå hurtigt og i katastrofesituationer, eller når man står over for sådan en pludselig urbanisering. Hvad siger du til det? Altså først og fremmest er det to forskellige situationer, om man har en katastrofesituation eller en urbanisering, der vokser. Hvis man tænker på det i forhold til katastrofesituationer, så synes jeg, at det her virker som et lidt long shot, kan man sige, på hvad der er smart at bruge der. Hvis man kigger på det, han snakker selv om, at det indeholder næsten 2.500 dele. Hvis vi ser for os en familie, der er ramt af tsunamien eller tyfonen i Filippinerne, som måske har mistet nære og en tilstand af chok eller desperation, der får et samlet sæt med 2.500 dele, de skal sætte sammen. Jamen, der var folk, der skulle med ud og hjælpe dem med at samle det, hørte vi. Ja, og vi har 500.000 hjemløse i øjeblikket. Hvordan vil du få det til at fungere i praksis? Jeg tror ikke på det i forhold til, at det er første hug, man kan bruge den her. Normalt så arbejder man med 3 faser af nødhjælp, hvor du har første umiddelbart, at den akutte fase, hvor du skal have folk under tag meget hurtigt. Det kan være præsendinger eller telte, eller hvad man bruger. Derefter har du en mellemfase, hvor du måske kan bruge den her form for systemer, indtil du begynder at arbejde med den permanente løsning til sidst. Men stadigvæk, jeg vil mene, at man er i fare for at anbringe folk i en uundskværlig afhængighed af en teknologi, der ikke behersker i forhold til CNC-fræsning. Hvis du ser det her hus bag os her, lad os antage, at de får sådan en pakke ud, og der forsvinder til 20 stykker undervejs. Kan de så bygge resten af huset? Hvad sker der, hvis der er en... Så du vil gå efter en simplere løsning? Ja, helt klart. En løsning, hvor man bruger lokale materialer og teknologi, folk kender. Ja. Hvad hedder det, Arne Vågen? Tror du, at sådan et nødhjælpshus ville kunne gavne situationen på for eksempel Filippinerne? Jeg har lidt svært med at se, at det skulle kunne gøre nytte akkurat nu. Man skal også spørge sig selv, hvad vil folk bo i? Og det er et vigtigt spørgsmål, fordi folk har jo tradisjoner for hvorledes de bygger hus og hvorledes de bor. Det er en meget viktig ting i forhold til dette her. Vi i min bransje, vi vil gjerne, vi stiller noen krav til dette her. For det første så er det at anvende noe der skal produseres et annet sted. Det koster penger, det koster transport, og det har vi ikke. Det er riktig som det blir sagt her, at det skal gå i faser. Vi vil gjerne lave løsninger, også i første fase, som kan anvendes i tredje fase, altså når man skal lave en permanent bolig. Og vi skal ha løsninger som hvor det ikke er behov for opplæring og trening for å kunne sette sammen dette her. Men jeg tror min første reaksjon er, hvis vi nå ser på Filippinerne, der har de altså noen byggetradisjoner for hvordan de bygger huset. Fordi det er i mange sammenhenger et fattig land, så bruker de enkle midler. Dessverre blir de husene ødelagt når det kommer en tyfon. Å bygge solide hus i Filippinene, det er et utviklingsspørsmål som vil ta tid, og det vil kreve velstand og fordeling og så videre. Men det her, det vil jo så i givet fald heller ikke være til en første løsning. Man kan sige, lige nu står de jo meget akut i Filippinerne. Hvad har de brug for der lige her nu? Hvad er det, man kan lave der? I Filippinerne er det en ting de skal ha presenninger. Det er det første vi kan tilby dem. Måske kan vi komme med telt, men nå er det presenninger for å beskytte mot nedbør og hete. Det er det. Anton Ryslinge, du har jo foreslået, eller du har et eksempel på et midlertidigt hus, som du synes fungerer godt, som er blevet lavet af en japansk arkitekt, Shigeru Ban, til hjemløse oven på jordskælvet i Kobe, Japan 95, som vi kan se her. Hvad er det, du gerne vil fremhæve ved det? Jamen, hvis man snakker den midlertidige løsning, som ligger imellem katastrofen og den permanente, så kan man sige, at det her meget berømte eksempel af Shigeru Ban, der anvender han et materiale, som er lokalt til rådighed. Det er papir, som er rullet i store ruller, som er nemme at skifte ud, hvis nogen går i stykker. Du kan nemt ændre størrelsen på huset, og det er ovenikøbet temmelig smukt og giver noget værdighed til dem, som er ramt af katastrofen. Det fremgår ikke af de animationer, du har fundet der, men de virkelige huse, som blev bygget i Kobe under jordskælvet der, de var faktisk ret flotte at se på. De der ser også ret flotte ud. Ja, det kan man sige, og det tror jeg er en del af forklaringen på, at vi så diskuterer det i dag. Det er fordi, at det er jo noget af det kan arkitektur med visuel kommunikation. Jeg tror, jeg hedder det her ind, uden at vide det, fordi det ser spændende ud og nyt ud. Ja. Men også fordi vi er i et vestligt paradigme, hvor vi er vant til at anskue innovation og teknologiske løsninger som noget, der er meget værd. Men er det ikke lige præcis, altså det der, den næste fase med at få bygget det lidt mere permanente hus, noget der kan holde i 3-5 år eller andet, der tit er et problem. Man får nogle præsendinger ned, det har vi set mange steder, og så bliver folk boende under de præsendinger i årevis, i alt for længe. Ja, altså en presenning er det første som man må ha. Også folk er meget selvhjulpne. De kan anvende de midlene de har anvendt før, når de bare har fått denne første hjelp. Jeg vil si at hvis de kommer dertil at de kan bo i et sådant hus, så er de i stand til å velge mer enn hva de er i stand til nå.
Så kan de også bygge deres eget hus. Så kan de bygge sit Men eget hus. det vi har svært ved at forstå, os der ikke er hverken arkitekter eller tilknyttet nødhjælpsarbejde, det er jo, hvordan sådan en situation som på Haiti for eksempel, hvor folk de jo virkelig fik revet alt væk under sig, og så netop fik præsendinger, og faktisk stadigvæk bor under præsendinger. Der tænker man jo lidt for sig selv, så må det da være skønt at få en hel masse samlesæt, hvad enten det er den japanske model, som ser meget enkel ud, eller den der model, som så har det der med at både samle regnvand og give noget solenergi. Hvad siger I til det? Hvis vi tænker, at der er mange samlesæt på Haiti af alle mulige slags, og der er også mange, som arbejder med at få dem, de oprindelige første bygningstype gjort bedre og mere solide med tiden. Så der foregår rigtig meget, men hvor man igen læner sig op af, hvad folk kan, og prøver at engagere folk selv. Det gør det her jo også. Altså det her, det er jo faktisk uddannet, altså man kan sige, det her det er jo udviklet til, at det er lokalbefolkningen, der skal inddrages i at oplære og bruge dem. Ja, det vil jeg tvivle på fungerer i praksis. Det kan godt være, at en familie hjælper at lære at bygge det der, men umiddelbart lyder det som om, at det er byggeteams, der går rundt og sætter dem op for folk. Og folk kommer til at sidde og vente med hænderne i skødet, uden at kunne gøre noget selv, indtil den pakke kommer. Og når det så går i stykker, ved jeg ikke, hvad de gør. Hvis man arbejder, som Arne foreslår, med at bruge lokale løsninger, eller præsendinger, eller de shelter kits, som Røde Kors og andre store operatører på markedet deler ud, så er det meget nemt for folk at gå ind og arbejde med dem, og modificere dem og gøre, hvad de nu synes er bedst i forhold til deres kontekst. Kulturelt, klimatisk, med bygningstradition osv. Skal de høre en kort bemærkning på Haiti? Altså, det er meget komplekst, dette her. Altså, hvis en halv million mennesker skal ha et sted å bo, så må de ha et sted hvor de kan plassere sitt hus. Så er det spørsmål om hvem som eier land og jord. Og det er et av de problemene man har på Haiti, at man har en regjering og politikere som fungerer meget dårlig i forhold til å støtte opp om disse prosessene. Så man står overfor problemer med å få til et land hvor folk kan være. Så nok kan man have husene, men så har man ikke landet at bygge på. Ja, og så må de ikke bygge permanent, fordi vedkommende som eier landet sier at du skal ikke være her, og vi vil ikke ha et permanent hus her, så du blir boende under din presenning. Det kan være en årsak. Og lige nu, hvis vi skal lige slutte af på Filippinerne, der er det primært presendinger, de har brug for. Nu er det presendinger som vi faktisk distribuerer, og med en presending kan du, hvis du får noe litt andre redskaper og noe å hjelpe deg med, så kan du faktisk komme et stykke på vei. Ja. Tak.